Hvordan vi møder borgerne i forbifarten gør en forskel. Den her video den er til dig, som ikke har daglig kontakt med borgerne, men som stadigvæk er en rigtig vigtig og stor del af deres omgivelser. Nu skal du høre tilbudsleder Martin Pedersen fortælle om, hvordan vi som medarbejdere uanset funktion kan være med til at skabe tryghed og respekt, når vi møder borgere med psykiatriske problemstillinger. Når man, som jeg, er startet som ny i psykiatrien, så gør man sig selvfølgelig nogle overvejelser om, hvad det er for et job. Set i samfundsmæssigt perspektiv, så bliver psykiatri tit opfattet som et farligt sted at være. Det tænker jeg egentlig ikke, det er. Som udgangspunkt er de jo ikke farligere end folk er flest. Der kan være nogle specifikke situationer, hvor de bliver rigtig farlige, og dem kan vi enten understøtte, eller vi kan gøre det modsatte. Noget af det, der er rigtig vigtigt for jer at vide, det er, at hvis man møder mennesker, som man selv gerne vil mødes, nemlig med respekt og med venlighed, så er det meget, meget sjældent, man får fremprovokeret nogle trælse situationer. Omvendt kan man sige, hvis man ser, at folk er væsentligt anderledes, end de plejer at være, så er det måske en god idé at lade dem være, men hele tiden bevare roen, og bliver man utryg ved det, så er det bedste, man kan gøre, det er faktisk at gå. Det, man skal være opmærksom på, når man arbejder med mennesker, det er, at de bliver meget påvirket af den reaktion, vi har. Evnen til at mentalisere og se, hvad der sker over i det andet menneske. Det er ikke noget, I bliver eksperter i, men jeg tænker, det er et vigtigt begreb at kende, så I kan se den måde, I agerer over for et menneske på. Det bliver jo spejlet på en eller anden måde hos dem. Så hvis I er skræmt fra vid og sans, så bliver de også anspændte og urolige. Jeg har været rigtig mange år i psykiatrien, og jeg har oplevet meget, meget få voldsomme ting. Jeg har oplevet, at ting er blevet voldsomme, når man ikke har respekteret mennesker, og hvis man presser mennesker på en måde, som de ikke har mestring til at håndtere. Så det er noget af det, I skal prøve at lade være med. I skal ikke stille krav til dem, noget de ikke kan honorere. Heller ikke i forbindelse med at afkode en situation. Det er der, hvor I altid skal trække. Så det, I skal være opmærksom på, det er, at jeres reaktion har stor betydning for deres reaktion. Tak fordi du så med. Måden vi møder borgerne på, også i forbifarten, har en betydning. Et roligt nærvær og en respektfuld tilgang skaber tryghed og viser, at vi ser mennesket bag diagnosen. Uanset hvilken rolle du har, er du med til at gøre en forskel.